I dagens episode skal vi prøve at spille noget Thieves Life Simulator i Roblox. Et spil, der går ud på at røve en masse forskellige ting, og så opgradere sit udstyr og meget andet. Blandt andet kommer vi til at røve en jewelry store, hvor de har diamanter og ringe og alt muligt andet. Så hvis det ikke glæder jer, så må I meget gerne smide videoen et like, og samtidig med at kommentere ned i kommentarfeltet. Når det er så sagt, nyd videoen. Så vi kan loot ting. Og alle de ting, vi kan loot, de er ligesom markeret med den her firkant. Jeg ved ikke rigtig, hvordan kommer man. Og vi søger efter... vi søger efter ting, vi kan stjæle. Ved hvad, vi tager det her. Blue jeans, røde cap selvfølgelig. E. En carburetor. Hvorfor ikke, ikke også? Nej, ja, det er lige meget med backpack fuld. Jeg skal se, om der er nogle af de her genstande, der er mere værd. Kom nu. Og der er en laptop! Der er en laptop! Der er en laptop. Okay, så ved du hvad? Vi tager lige de der blue jeans. Tager dem væk. Nej, ikke teleport. Hvis vi finder flere laptops, ikke også? hvad fik vi lige der? Jeg har ikke altid, hvad vi fik, man. Ved du hvad? Fint nok. Vi går tilbage og sælger vores ting. Og så sælger man det for det samme? Nej, laptoppen er helt klart mere værd. Blue jeans skulle faktisk have beholdt den anden af. Så blue jeans er gode. Den her carburetor er okay. Laptoppen, den er ekstremt god. Og så hvordan opgraderer vi vores backpack? Fordi vi vil gerne opgradere, så vi kan endnu mere sådan i vores bag. Og så sådan koster 150. Jeg ved ikke, hvorfor jeg står kost her. Jeg tror mere, det er sådan backpack space, der er her. Det må det være, ikke også? Så 7 backpack space. Lige nu sammen 5. Vi skal have flere monitors. Så for de næste 5 minutter, der får vi 10 gange flere cash, end vi gør end normalt. Og jeg tænker, de hjælper os på vej. Okay, green crab, det tror jeg ikke er noget værd. Det tror jeg hjælper os på vej til, til at finde nogle gode ting. Rotten tomato, eller i hvert fald få nogle sådan monetas for at gå for vores ting af. Kom nu over. Broken lamp. Hvorfor skal jeg finde skrald ting nu? Jeg skulle 100p ikke have brugt den der booster nu. Kom nu, kom nu. Og så rusty knife, den ting er... Vi har ikke brug for en tandbørst. Kom nu, gode ting, gode ting, gode ting. Kamerater. Paperball har vi ikke brug for. Og den vagt. Så er lige en vagt derhenne. Oh, nej, kom nu. Jamen, der er ikke nogen, der ser mig. Kom nu. Ja, rusty knife. Kamerater. Tjek. Videre. Sælge. Sådan. Og så rusty knife giver 30. Okay. Og så på grund af boosteren, så får så for meget flere hurtigere ting, man. Men der er låst. Kan vi købe ting? Eller kan vi search? Der var faktisk OK ting i. Dem tager vi lige. Der er faktisk rimelig OK ting. Lad os få solgt det her skrue af kun 4 hver. Ikke så meget. 18 hver. Carburetoren, det er helt klart det værd. Og så vi har 1200 et eller andet. Og jeg tænker, vi skal have købt en bedre backpack. 1200. Jeg tænker, 12 backpack space. Ja tak. Nu kan vi have masser af ting. De her jackets tror jeg altså rimelig ok mange penge værd. Plastic bottle. Cylinder tror jeg er noget værd. Jeg tror, vi fik et level. Den er noget værd. Den er noget værd. Og så jackets og bukser, tænker jeg, er mange ting værd. Hvad er det? Cheap tablet? Den tager vi. Gider jeg ikke trade? Jeg har ingenting at trade, så det hjælper ikke. Okay, så det der, nej. Nej. Hvordan kommer vi kan komme derind, man. What? Backpack full. Okay, nu må vi se, at jackets er noget værd. Den der var 6 dog. 22. 22. 18. Okay, så jacketsene er næsten lige så meget værd, som jeansene. Men jeansene er helt klart mest værd. Hvad den er? 40. Carburetor. Til hver 2000 et eller andet. Vi er nødt til at lave flere runs. Vi skal hurtigt få nogle monitors eller ting og sager. Og der er noget her. Og der er en politibetjent. Nej, godt vi ikke er den. What? Og SWAT, man. Hvordan kan være politibetjent og SWAT? Du vil lige være med at trække SWAT herhen, man. Jeg står bare og lader skraldespanden. Det skal ikke lige tage. Sæt det her. Tandbørsten. Vi skulle ikke have taget tandbørsten med. Den var kun 0 værd. Ej, hvad var det? Vi fik 900 for et eller andet. Jeg så ikke, hvad det var. Sand er 8. Den er 2 værd. Sand er 2 værd. Jeg skulle aldrig have taget den, men... Altså, vi kan nå lidt nu. Vi kan nå at loot det her. Vi har 50 sekunder tilbage. Bær om der er noget godt. Ved jeg, det tager jeg. Banan. Perfekt. Kom nu. Nå at sælge det hele. Nå at sælge det hele. Bananen er 3 værd. Nej. Kom 14 sekunder tilbage. Kom nu. Sælg det hele, Torben. Du skulle ikke have taget den rødne banan. Så rødne banan og tandbørste er ikke noget værd. Og heller ikke plastikposen. Tjek. Oj. Så vi har fået 6.000 monetas ud af det her. Hvad koster at komme videre? 3.000. Og det er endda til level 3.
jeg overvejer det. Skal vi gøre det? Vi gør det. Vi gør det. Vi er unlock level 3. Køb. Vi har gjort det. Vi kom videre. Okay, så lad os lige tjekke med backpacks først, om vi køber en, der er bedre. Halløj. 3.000 koster den næste. Okay, men vi er allerede ved level 3 grocery store. Så vi har et problem. Vi er nødt til at have tools for at komme ind i grocery storen. Og det er et lille problem. Cellphone, laptop. Okay, jeg klager ikke. Jeg klager ikke. Det der, det var nok noget af det bedste cellphone. What? Hvorfor er det, de ligger? Okay, så gutter og gutinder, I skal huske på, aldrig nogensinde deres mobil ligge i, ligge i bilen. Det her, det er det gode svar på det. Aldrig nogensinde lade det ligge i bilen. Cellphone, notebook. Notebook, jeg ved ikke, om det er noget værd. Vi tager en pensel med. Bum. Så lad os se her. Notebook er faktisk 90 hver stykket. What? Jo, de steder sygt jo. Men der stod, vi skulle bruge electrical, tool og så et eller andet kuben, tror jeg. Exclusive backpack, citybank. Man kan ikke komme ind i banken. Det er også akavet. Hvordan får vi tools? Det er nok herinde, er det ikke? Eller her? Nej, der er kun backpacks her. Hvordan får vi så sådan nogle electrical? Øj, underground tools lige her med en. Så screwdriver kan bruges til ligesom at åbne låste døre. 10 sekunder for at åbne, 8 sekunder, 6 sekunder for at åbne, 4 sekunder, 1 sekund for at åbne. Og hvad har vi? Vi har 3.000. Skal vi tage drillen? Og der er bare andre ting også. Electrical wire. Den har vi brug for. Den ved jeg, vi har brug for. Og så tager vi under tools. Der tager vi kobenet. Go, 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 go. Fordi man kan nemlig bruge den her electrical tool herover. Sådan. Åben. Der var en politi. Det var ikke en politi. Det var ikke en politimand. Jeg har ingen anelse om, hvad det gør. Om det slukker alarmen, eller hvad det gør. Ingen anelse. Så elektriciteten er ligesom er væk i 60 sekunder. Nej. Det vil sige, at om 60 sekunder, så kommer den tilbage. Bam. Vi har 60 sekunder inde. 60 sekunder, men det er jo ingenting. Kom nu. Og så er ingen anelse om det, vi fik med, om det er godt. Vi har fået stacks of money. Jeg tog masser af penge fra sådan nogle kasseapparater. En cookie var ikke så meget, det var donuts eller. Jeg kunne ikke dybere vel. Jeg blev nødt til at tage mad med. Og det var åbenbart kun pengene, der var noget der. Okay. Jeg ved ikke rigtig, hvad vi gør. Jeg tænker, at vi tager. Vi skulle røde bilerne. Vi skulle røde bilerne også, jo. Der var en cellphone. Det fik vi ikke røde sidst. Notebook. Du, de der er sådan rimelig meget værd. Er det en notebook? Det hedder bare en notebook. Den kan ikke bare. Hvorfor er en notebook $90 værd? Jeg forstår det virkelig ikke. Så er vi backpacken fuld. Nå, selv alt, man. Der er en selv alt feature. Hvorfor har jeg ikke set den før nu, man? Så kan man jo komme hurtigt videre. Halløj, så at sige. Hvis vi bare bryder ind i grocery store, uden at slukke strømmen. Tror I, så er der en alarm på? Nej, bed om der ikke er det. Go. Okay, så der var alarm på. Så er den væk. Nej. Løb. Hjælp. Jeg bliver jagtet af politiet. En eller anden hjælp mig. Nej. Vi er fanget. Vi er busted. Nej. Vi skal være 9 minutter i jail. Ej, det mener jeg ikke, vel? Kan man købe sig ud af jail? Kan man bestikke vagterne? Det mener jeg ikke, man! Ej, det var løgn! Men prison keycard kan blive brugt til ligesom at åbne døre i prison. Vi kan åbne døre. Så der er en VWP-member der. Har ingen anelse om, hvad det er for noget. Vi kan ikke åbne den der. Det der hjælper ikke noget. Men, halløj! Men, kan vi åbne den her? Vi er videre. Nej, hallo, du kan ikke se mig. Vi er ikke til stede. No. Løb. Nej, picklock lige nittet. Du har ikke set mig. Vi er ikke til stede. Ej, vi slap væk. Han gik væk. Okay, sorry. What, at de kan finde hinanden. Så han går der. Og vi skal ud der. Nej. Please ikke se mig. Please. Hvad, kan man lave en kold bøt, man? Hvad skal jeg ske for det? Hvordan ligger jeg med noget? Kan jeg lægge mig ned? Nej, det tror jeg ikke, jeg kan. Han går lige der. Så han ser sig ikke. Og nu er vi herude. Har ingen anelse om. Jamen, vi har jo ikke noget tool, jo. Jo, vi har et tool.
Vi kan cut electricity. Men der er en helikopter herovre. Jeg ved ikke, om man kan tage den. Jeg er herude. Der er ingen, der har set mig. Kan man tage helikopteren? Det kunne have været for godt. Jo, man kan! Vi ses! Tulu! Godt at kende jer! Og vi har en helikopter. Ingen anelse om, det er en god ting. Men vi har en helikopter, den står lige der. Jeg tror, vi kan sådan flyve hen til andre steder. Jeg er ikke 100% sikker. Ved du hvad, vi prøver lige? Oh boy, se mig flyve steder herinde. Hvad er det her? Det der, det ser totalt awesome ud. Det er Slack Leilande, der er... det er ikke lige så awesome, som jeg troede. Er der ikke et eller andet... Prøv at se her, der er teleportstederen, men vi har en helikopter. Hvad skal der ske, man? Vent, win a prize? Ved du hvad, den skal vi lige klikke på. Bloop. Go, win a prize! Woo! Vi har vundet... penge. Hvor meget har vundet? Kan vi trykke igen? Nej, vi kan ikke trykke igen. Nej, det er bare løgn, så forsvinder den bare, man. Jeg vil slutte mig for at tage en smut ind i lejlandet. Med at bare hammer med et koben. Nu er vi indenfor! Jeg er indenfor! Okay, så kommer vi ind nu? Er det en ting? Så er der ikke rigtig noget, der stopper os fra at være herinde? Hvad kan vi overhovedet røve herinde fra? Og der er kasseapparater. Åbner kasseapparatet. Der ligger masser af moneter. Så ved hvad, vi laver lige den her byttehandel her. Det er fint, ikke også? De her penge, de er helt klart mere værd. Kasseapparat til. Der var ikke noget. Er der en bloxicola? Der er en sodabottle i hvert fald. Ikke så meget værd. Er der noget i det her, som er noget værd? Der er ikke. Jeg troede lige, det var penge. Jeg troede lige, det var penge, man. Åh nej, der er en vagt. Der er en vagt. Der er en vagt. Der er en vagt derovre. Jeg havde ikke set vagten. Men hvorfor er der en vagt herinde, man? Bede om, der ikke er en vagt herinde. Der er ikke nogen vagter. Okay, så er det tid til at stjæle. Selv de her. Hvad er mest værd? En cheap laptop eller en mobil? Jeg tror, det er en cheap laptop, ikke også? Sådan. Backpack full. Nej, min helikopter er væk nu jo. Keycard. Lad os sælge lidt, ikke også? Vi har ikke rigtig brug for det. Sælge alt sådan der. Hvad koster det at komme hen til Damp Bådeklub? Koster 10.000. 100.000 for at komme i jewelry store. Jeg har fået politiet efter mig. Homo. Nej. Ham der underen der, han har ikke set dyst. Nej. Lå ind her, kom nu. Vi har en stjerne efter os, eller en politi efter os. Hvordan vi laver et dobbelthop? Vi ses, mester. Så der er humoren. Underen. Han har ikke set en dyst. Vi står lige her. Du har ikke set... Nej, du har ikke set en dyst, mester! Mester! Kan vi tage den her løb? Løb. Kom nu. Den kan vi ikke tage. Løb! Ingen har reddet mig. Røg mig! Hvorfor er jeg to stjerner efter mig? Hjælp mig nu. Så politiet er væk. Owneren her er ikke hjemme. Vi tager lige en sidste ting. Kom nu, inden owneren kommer hjem. Sådan ja. Og så det der sted, det skal aldrig nogensinde hen. Det er skrald jo. Det er jo skrald det der her jo. Vi skal aldrig derhen igen. Aldrig nogensinde. Kom nu. Elektriciteten er nede i et minut. Kom nu. Go. Stjæl alle kasseapparaterne, eller tingene i kasseapparaterne. Så gutter og kvinder. Jeg har gjort det værste i hele verden. Kan I se op i højre hjørne? Jeg har givet mig selv en pengebonus, ikke også? Det er nok det dummeste, jeg nogensinde har gjort. Hvorfor har jeg gjort det? Det er nok dumt, mand. Men jeg har den en halv time, ikke også? Nu er den der. Jeg havde ikke rigtig brug for at købe en halv time. Jeg tror 5 minutter eller sådan noget, det havde været nok. Fordi, som I kan se over venstre hjørne, så fik jeg 60.000. Bare ved at sådan at gå tilbage og sælge. Er I klar til det? Er I klar? Hvad tjente vi der? Der tjente vi kun... Okay, der tjente vi ingenting. Har ingen anelse om, hvorfor vi ikke tjente noget der? Nå, det er nok fordi pengene herinde, de er mere værd. Og så vi skal ind og tage alle pengene. Det er 100p, det er der mest værd. Fordi vi har 67.000 lige nu. Og jeg vil meget gerne. Jeg vil ekstremt gerne prøve at røve den der juvelbutik. Det er ligesom det, jeg gerne vil prøve at opnå. Altså sådan. Elektriciteten er ligesom blevet kortsluttet i 60 sekunder. Kom nu, prøv nu ind. Kom nu. Vi skal hurtigere end ham der. Vi kommer ikke hurtigere end. Han er bedre tool. Jeg har 100 penge, altså. Kom nu. Go. Prøv det. Bed om der er penge. Der er masser af penge, mand. Hallo, lad være med at skubbe til mig. Så er vi tilbage. Han tog nogle af pengene. Jeg har ingen anelse om hvorfor. Nu har vi nok. Vi har nok. Vi har 100.000. Vi har nok til at komme videre. Den der. Den her.
Den her, hvad koster den sidste? 500.000, mand. Det koster 500. Og så er der også en derover, mand. What? Og så vi gør den her. Køb. Vi har gjort det. Okay. Så lad os lige se angående med tools og backpack. Jeg tænker, tools er det vigtige til at starte med. Fordi backpack, det kan vi godt sådan undvære en lille stykke tid. Lad os lige se, hvad koster 10.000 for en plasma cutter. What, det lyder dyrt. Hacking drive. Jeg tror, vi får brug for den, så vi kommer lige... Halløj. Vi kommer lige tilbage, når det er, at... Ja, lad os prøve at tage Desert Base først, fordi så kan vi tage Jewel Store, når vi ligesom har rigtig sådan ting og sager. Altså, hvad er det her for noget? Kan vi overhovedet komme ind? Det kan vi lige her. Okay. Så står jeg lige der. Det er ikke så godt. Det er faktisk langt fra godt. Jeg har fundet camouflagebukser. Jeg ved ikke om... Ser du mig her? Bed om du ikke ser mig, ikke også, mate? Mate, du holder dig væk. Du ser ikke noget. Vi har fundet 7 ud af 12 ting, man. Jeg håber lidt, ham der, han går den der vej. Det gør han også. Perfekt. Så kan vi nemlig gå herned. Stjæl det her. Dejlige ting. Så er vi udefra. Lad os se, hvad det er. $20. $800. Og jeg ved, hvad jeg sælger det hele. Det kunne være bedre. Hvad fik vi ud af det? 2.000... Nej, vi fik mere end 2.900. Jeg er også gør ikke det. Rimelig sikker på, at vi fik mere end det. Men lad os tage grocery store endnu en gang. Fordi der er moneter, der er penge. Og der var noget, jeg opdagede, som jeg meget gerne vil prøve at vise jer. Vent, hvad? Politiet er derinde! What? Politiet er derinde, fordi de prøver at fange en anden en, mand. Det kan de da ikke være bekendt. Ej, så politiet er derinde, fordi der er en eller anden mærkelig gut, der tænker, jeg skal ind og røve tingene. Det var mig for 5 minutter siden, det der torden. Det var mig for 5 minutter siden, mand. Ej, det er jo forfærdeligt, jo. Vi har ikke det set blevet. Ej, det er rib, jo. Vi skal simpelthen have nogle bedre tools. Det er simpelthen ikke i orden, det her, man. Prøv at se. Og så elektriciteten er væk i 60 sekunder. Okay. Nu håber jeg seriøst, vi er den eneste derinde, og vi bare får alle pengene, der faktisk er penge i kasseapparatet, fordi der er lige en, der har været derinde. Nå. Og så er vi den eneste inde. Det er, om der er gode ting. Åh, der er masser af penge. Så vi har plads til 2 ting mere. Kan vi komme herind? Åh, der er et safe. Nej, du har brug for sådan et safe tool. A safe tool. Okay, så det har vi brug for. Det må vi jo så se, om vi kan få skaffet, fordi jeg vil gerne prøve sådan at åbne det der. Så den der. Det var nemlig den ting, jeg gerne vil vise jer. Det var, at der er et safe derinde. Sælg alt. Hvad får vi? Åh, vi får masser af penge. Okay, så lad os komme herned. Få købt de bedste grej. Jeg tænker, safe tools. Tusind, jeg vil da sagtens gøre, altså. Den er 25.000. Denne her. 14.000, ikke også? Jo, 14.000. Og så tools, 10.000. Nu har vi købt det bedste af det bedste. Nu mangler vi bare at købe bedre backpacks, fordi vores backpack, den er rimelig skrald pt. Hvad har vi rådet for til 25.000? Vi kan ikke købe den bedste. Jeg vil gerne have den bedste. Hvis jeg ved hvad, vi sparer lige op til den bedste. Men prøv lige at se her. Er I klar på det bedste? Vi går herind. Prøv at se, hvor hurtigt vi cutter den op. Blup. Den er ude i 3 sekunder. Kom nu. Gå nu væk med dig, mand. Sådan. Åben. Åben. Picklocking. Prøv at se, hvor hurtigt det... Jeg vidste ikke engang, der var det herinde. What? Der er ting, jeg ser herinde. Og så vi skal igennem her. Åben med safe tool. Jeg håber seriøst, der er gode ting i det her safe her. Ellers så går jeg en lille smule amok. Kom nu. God ting. Der var guldbar. Nå, ja okay. Der var lidt penge. Jeg forstår det ikke. Der var ren pengesedler. Der var ren pengesedler. Det der er mest værd, mand. Og jeg er klar. Har vi det, der er mest værd lige nu? Ja, det har vi. Okay, så lad os komme væk herfra. Hvordan er vi gør? Gør sådan der. Og så boom. Er I klar til at se det? Okay, så pengesedlerne. 700 hver stykke også. 12.000! For et bund pengesedler, det er godt. What? Hvor er det meget værd? Okay, jeg er klar. Boom. Solgt. Hvad har vi? 128.000. What? Den her 10 gange money, den er altså alt for OP. Jeg skulle kun have købt den i 5 minutter. Boy. Okay, så det er så værd. Det er ikke også. Det var også rimeligt. Jeg tror, den koster 400 Robux eller sådan noget. Ekstremt spil. Men nu har vi det ikke også. Boom. Den bedste backpack. Mange ting kan vi have? 50 ting, mand. Det var løgn. Hvis du ved hvad. Jewelry store. Her kommer vi. Hvad koster det næste? 500.000.
VIP users only. Og så 500.000 skal vi have skaffet. Lad os mutte hernede i jewelry store. Oh boy, vi er i jewelry store. Jeg håber, der er diamanter. Åben. Break in. Selvfølgelig er der. Jeg trådte på den der. Okay, så mistede også liv. Åh nej, der er gas. Der er gas. Busted. Der er gas. Jeg har ikke set dog gas. Du blev busted. Okay, så det mindste efter, som vi har 0 sådan goods på os, så fik vi kun 30 sekunder. Oj, vi er fri. Vi er fri, vi er fri. Nice. Okay, så vi er kommet ud fra. Jeg ved ikke rigtigt, hvad vi går imod de der gas og så videre. Citibank. Vi kan stadig komme hen, vand. Nej. Så vi skal have fundet på en måde at deaktivere gassen på. Der er en bagvej, jeg kan se. Jeg tror, den er bedre at tage måske. Der er en anden ved. Hvorfor er der en anden ved? Nå, det er selvfølgelig, de slår ringen ind og alt muligt. Så står der lige en der som det første. Det er også akkede. Det er en vagt, der står lige der. Jeg hænger ind sammen, hvorfor han står der. Hvorfor står han der? Hvorfor er der en vagt lige der? Så det her, det er hvad der fører gassen ind, tror jeg ikke? Så vagten går derind. Lukker døren. Så vagten er derinde nu. Og så burde godt kunne komme ind her. Så vi inden lockpicker det her. Ingen er inde som hvor. Der er et safe her. Der er et safe her. Og der er sikkerhedssystemet lige her. Kan vi mon lukke sikkerhedssystemet? Jeg får et chok af det der, mand. Kan man lukke sikkerhedssystemet ned? Uden at han sådan ser noget. Cutting electricity. Åh nej, kan jeg komme ud? Jeg markerer den ud. Ud. Så det der, det er bagvejen. Hvor er han henne? Han må meget gerne være væk nu. Jeg kan ikke se ham nogen steder. Det er lidt akavet, jeg ikke kan se ham. Hvor er han henne? Han er ikke herinde i hvert fald. Søger det her. Ja. Masser af monitors. Han er derovre. Kan I se ham? Han er derhenne. Skynd os ud. Han har ikke set os. Oh boy. Kan han ikke gå væk? Gå væk, mester. Så vi skal helt klart elektriciteten ud endnu en gang. Og det skal vi skynde os lidt med, fordi ellers så kan ham der dyrten, han kommer tæt på. Nå. Okay, så han er her ikke nu. Elektriciteten. Sådan. Væk i 3 sekunder. Så han var herinde ved smiden. Jeg tænker, vi skal prøve at smutte derind. Han går derind. Perfekt. Det kunne faktisk ikke være mere perfekt. Gå nu derind. Du er så tæt på, mate. Og herinde til smeden er der nogle gode ting. Der er en hammer og en plak. Der er ringen, der er ved at blive lavet her. Ja tak, man. Åh nej, han kommer der. Ud igen. Jeg ved ikke, om jeg tør mere. Okay, så vi kan gå ind der, hvor han var igen. Mange ting har vi. Vi har 31 ting i vores backpack. Prøv lige at se, man. Der var vanvittigt meget. Okay, slap af. Der var vanvittigt meget i den, man. Så vi kender hans rute sådan nogenlunde. Åbner savet, kigger lige til siden, bare lige for at være sikker på, at der ikke kommer nogen. Der kommer ikke nogen. Okay, vi har det. Så vi er lige ved at fylde backpack. Jeg håber, vi kan nå det, inden ham der fister løsen. Så sådan, han kommer ud der. Kom nu. Kan vi nå det? Vi har det. Yes! Er I klar? Prøv lige at se den her backpack fyldt med ting. Vi bliver mange millionærer. Jeg kan godt sige det. Vi bliver decideret mange millionærer. Og så selv alt. Hvad fik vi? 248.000. Okay. Med de her to gange, ikke også? Med en gang mere i jewelry store. Hvor vi har sådan clearet alt. Så kan vi komme derhen. Skal vi gøre det? Lad os gøre det. Så I så ikke lige, hvad der var sket der, vel? Men det, der var sket, det er, at jeg blev busted. Jeg er decideret blevet busted. Vi afleverede det tidligere coup og fik 260.000. Ja. Men jeg er lige blevet busted. Og jeg har lige mistet genstanden for rigtig mange monetas. Så vi skal være inde i 8 minutter, men jeg tænker lidt, at jeg vil stoppe dagens episode her. Og hvis der har været lidt sådan skratten i dag sådan på mikrofonen eller så videre en gang imellem, så er jeg i gang med at løse problemet. Bare rolig. Men hvis det er sådan, at I har en ny dagens episode, så vil jeg meget gerne smide videoen et like, og samtidig med at kommentere ned i kommentarfeltet. Når det er så sagt, så hey. Hvis I gerne vil se mere af det her, så kunne I også skrive det, ikke også? Og så som sidste, så husk at abonnere på kanalen for fremtidig indhold, og så vil jeg sige, at min navn er Tonskold, der er en stor fornøjelse. Og ses næste gang. Bye!